Så er vi taget på tur igen, og i dag går vi efter en overspringer for at se deres smukke natur. Det er bare dejligt, og jeg tager fluestangen med i dag. Så lad os se, om vi ikke kan få en fin havre og tale i dag. Jeg starter bare med at lægge et kast. Lidt længere kast. Jeg har faktisk set det, der går lidt derude, men jeg har prøvet at kaste det nu. Lidt bedre kast. Ikke. Men havretale. Okay, så stille ind. Kast mere. Man behøver ikke så mange kast, når det er vinterperioden. Det står normalt på lidt lavt vand. Det er et rigtig godt sted, fordi der er lidt tangplanter og så der er lidt hvad at komme efter. Og lige at gå lidt længere ned og se om vi kan få en havre til. Lad os nu se. Så lovende ud. Går lidt længere ned her. Og i dag går jeg med. Ja, jeg har faktisk glemt navnet på den. Men vi prøver lige at gå lidt længere ned her. Og så se om vi ikke kan få en havre til. Og forresten så jeg ved, at vi står i Gamborg Fjord. Her ser det mere lovende ud, fordi der er lidt lavvandområder. Lidt mere lavvandområder. Måske kan der stå en 50'er eller. Jeg synes også, at nogle grønlænder der sprang lidt derude, men nu skal vi heller ikke være alt for sikre. Sådan der. Så prøv at lægge en gas herhen. Sådan. Det er lidt bedre gas derude. Det er også længe siden jeg har gået med en fluestang, så den skal lige give den nogle lidt kraftige halvhug. Ja. Men krydser fingre og håber på, at der vil komme en havre og snart lidt. Så man kan se vandet, det her, det er iskoldt. Men vi krydser stadig fingre. Sådan der, det var lidt bedre gas. Der var sgu en fisk, der sprang op i overfladen. Vi skal se, om vi ikke kan lokke den lidt i tale. Bare en følger. Sgu en følger her. Prøv at give den lidt mere gas på.
faktisk at se. Den har været viklet lidt ind. Det er ikke det bedste. Men jeg håber. Og det er en af de dage, jeg har fået klædt mig godt på, ikke? Men noget uld. Det er godt at have noget top med noget uld. Så man rigtig kan stå her og blære sig. Fluestang. Det var en lidt bedre kast igen. Men det er meget varieret. Jeg ved ikke, om I kan se, hvor man er henne, men der er altså bare flot natur. Så vi krydser fingre på, at der er en havre i talehumør. Og hvis I ikke allerede har abonneret, så gå lige ind og abonnere og giv et like, ikke? Det hjælper altid med kanalen, så vi kan lave flere af de her videoer. Hvis vi kan komme op på 100 subscribers, så laver jeg en giveaway. Og det bliver noget dyrt. Det kan jo være et fiskehjul eller en stang, eller ja, det kan være rigtig mange ting. Det er sgu dejligt at komme ud med sin fluestang igen. Det er længe siden, at jeg har det. Så det er bare dejligt, når man kan gøre ting, som man ikke har gjort længe. Ikke? Jeg har sgu en følger med. Prøv igen. Det var et godt kast.